Så er vi her, brormand. Vi har fanget en spætte i træet, og vi har zoomet 16 gange ind, sådan her. Der er simpelthen en spætte her nu, og den er der ikke så tit, den er spætte. Så det er bare med at filme den, når det er, vi har zoomet gigant ind. Jeg står rimelig langt fra vinduet her. Jeg tør ikke gå udenfor. Hvis jeg går udenfor, så går den fuldstændig amok, og så forsvinder den. Så det vi ser lige nu, det er spætteperspektiv. Hvordan en spætte, den connecter med fuld ædelse, og det er virkelig svært at holde det her kamera stille. Det lurer for. Men prøv at se, hvordan den connecter. Det er spætte. En spættegede, der rammer altså simpelthen toppen. Prøv at se den spætte her. Så velkommen til Draxel i naturen, hvor vi er ude og kigge på fugle. Vi kan lave en kanal, der hedder Fuglekanalen, der hvor vi simpelthen bare kigger på fugle. Se, hvor den connecter. Så farer den lige med, den nu går den over på den anden side. Det er simpelthen fremragende video, vi er vidne til her. En spætte, der simpelthen rammer toppen fra dag 1, og den ved slet ikke, den bliver filmet. Nu forsvandt spætten, gutters. Det var lidt ærgerligt, faktisk. Men vi fik optaget en spætte, så ja, hvis du er en spætte, så kan du bare sige til, er der nogen andre fugle, er der nogen andre fugle i træet? Det var lidt ærgerligt, den forsvandt spætten nu her. Det var faktisk lidt ærgerligt. Er der nogen andre fugle i træet? Det er der ikke. Kom du der? Hvad sker der? Der kom ikke nogen fugle, gutters. Men der er sgu da en deroppe, er det det? Er det, for en er det en gedefugle, den der, hvad er det? Nej, det var sgu ikke noget. Nå. Fremragende video her på Draxel TV, hvor vi simpelthen holder øje med, om der kommer en spætte eller to. Følg med i næste afsnit, hvor vi filmer en kæmpe ged. Hey. Hov, der er sgu da en due dernede. Vi er sgu da ikke færdige. Due, hvad så due? Due, ged, kom indenfor. Endnu en due, hallo. Så er, så er der tre duer. Det er altså fuldstændig vanvittigt at se en udspillelse, men altså svætten var lidt sjovere. Der kom, så kommer der endnu en psykopat fugl heroppe, prøv at se. Lidt solsort, eller hvad fanden er det? Nej. Goddags, hvad er det for? Altså, fugleteam med Draxel. Altså, det vi har set, det er en spætte. Det var den sjove, ikke? Og så nu ser vi på tre duer og en solsort, eller hvad det er. Og det er altså fuldstændig vanvittigt senere, der udspiller sig. Kæmpe drama. Så er der kommet en ny ged her, på se. Vi skal lige zoome ind. Første gang vi lader zoome her. Prøv at se, der er kommet en ny ged herovre, prøv at se. Zoom nu ind. Ja, ja. Kan du se den der? Hvad er det for en lille chubby, mis, den der? Hvad er det for en lille chubby? Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Så det er, min skulder er ved at falde led, går led her. Og så er der en til heroppe. Der er en til heroppe, prøv at se. Hov. Hvor blev den af? Der er faktisk kun en ged deroppe, er det ikke det? Hallo? Vi er i Afrika, gutters, vi er i junglen. Der var en til herop. Nu, den kan vi ikke finde. Vi siger farvel til fuglene. Så velkommen til fuglegeder. Fuglegeder, det er et virkelig spændende video her med Draxel og hans fugle. Vi ses i næste afsnit, hvor vi spiser en burger, ikke? Hej.